Och så sa vi ping. Och så Naja. Gå ud, vi sidder lige og facetimer med vores venner. Ej, er det din kæreste, Naja? Ej, har du en kæreste? Nej, jeg har ikke. Jeg synes bare ikke, at du snakker om andet end Søren fra din klasse. Ej, Søren, han er mega klam og lugter ost. Gå ud, Morten. Du lyver. Okay. Så ringer jeg bare til Søren og siger, at du er mega vild med ham. Eller du kan også give mig alt dit slik, og så ringer jeg ikke. Okay, bare her. Bare tag alt, hvad jeg har. Men Naja, hvorfor gemmer du en af dine sovebams inde i dit skab, når du snakker med dine venner? Oh my god, sover du stadigvæk med sovebams? Har du hørt, at Naja har fået en... Stop, Morten! Kæreste? Ej, hvad, Naja? Hvem er det? Søren! Og jeg så Naja smide sin madpakke i skraldespanden, da hun kom hjem fra skole. Naja, jeg gider simpelthen ikke stå og smøre din madpakke, når du alligevel ikke spiser den. Fra nu af, der smører du den selv. Naja, vi skal afsted nu. Har du tisset og børstet tænder? Jeg skal bare lige have det tisse, mor. Nej, så kommer jeg for sent, Max. Kom nu. Max, kom nu. Det er jo sjovt. Jeg skal bare tænde lyset. Max, kom nu. Nej, det her, det kommer lige til at tage lidt tid. Meget lang tid. Nej, er du blevet til at sige, at du er dig, der spildte det der? Hvad? Nej, det var ikke mig, der spildte det, så gider jeg det ikke. Nej, du er den, der får mindst skal ud. Altså, det bliver du nødt til, fordi at det er bare en del af opvæksten, at man gør sådan noget. Mor, Naja har spildt mælk over det hele. Naja, vi skal altså til afsted nu. Jamen, jeg kan ikke finde min sko, mor. Du har 5 minutter. Jamen, jeg har kun den ene sko. Du har 5 minutter til at være ude i bilen. Naja. Giv mig den. Lad mig være. Giv mig den nu. Ellers så kommer jeg for sent i skole. Det ved du også godt. Du må tage den, hvis mor, du kan nå den. Jeg kan nå den. Så må du jo skynde dig at tage den ned i skraldespanden. Og ja, der er rester fra aftensmaden i går. Ej, kan vi ikke høre min yndlingssang? Naja, jeg gider ikke høre det der TikTok-musik. Nu hører vi lige mit. Vi har hørt dit hele turen. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Ad, slog din prut? Ja, prøv at lugt. Ej, fej. Ej, jeg vil ud. Nu. Nej. Nej. Den har altså en smule. Nej, jeg er en gode. Ja. Hvad er lille? Helt tom for oven og ingenting værd. En papkasse? Nej, du er godt nok dummere, end jeg troede. Frikke, hvis jeg siger N-A-J-A, hvad siger det så? Naja. Oh my god, Naja. Se, selv Frikke kunne finde ud af det. Altså... Mor? Ja? Må mig og Frikke ikke nok sove sammen med Mini i dag? Selvfølgelig må I det. Yes! Kan du sætte op med, at gøre klar til Mini? Og så sagde hun bare... Åh, Naja! Nej, Max, lad være! Max! Vi har fået at vide af mor, at vi godt må sove med Mini i dag. Mor, Mini står hernede og skraber ved Nejas dør og vil ikke være herinde. Så bare tag den ud, Max. Så smutter jeg. Vi ses om et par timer. Ja. Ja. Vel, skal det. Vi ses, Max. Vel. Farvel. Nu er jeg den voksne, så det er mig, der bestemmer. Du skal i hvert fald ikke bestemme over mig. Skal jeg ringe til mor og sige, at du ikke tog til femlingen i går, men tog hjem til Frikke i stedet for? Men det gjorde jeg jo ikke. Jeg tror nok lige, mor hun tror mere på mig end dig, ikke? Ej, hvor du ondt, Max. Ja, du kan starte med at rydde mit værelse op, så siger jeg ikke noget.